Og her ser vi så Emil før det banebrydende eksperiment, hvor han skal bestige den der helt op til toppen og slå på den fantasiklokken. Hvordan har du det? Ah, fint. Hvordan skal klokken lyde, når du slår på den? Du skal sige... Sej. Det kan jeg også ikke genskab. Du må godt selv sige den lyd, når du kommer op. Ja, det står Hvad er det, du laver lige nu, Emil? Nu ryger og drikker bare. Det er for at dulme naverne, eller? Det er ikke en bajer, det er Carlsberg. Det har ikke noget med øl at gøre. Det er Carlsberg. Nu ved jeg ikke lige, hvad for en vej der er op og ned og ned. Hvorfor en vej der op eller ned eller ned? Ned eller op. Det er 3D. Der er op og ned. Nok om det. Jeg er slet ikke bange. Det skal nok blive sjovt. Og så, sæt i gang. Det er nu. Oh my god. Og det er på tide, Emil. 5 sekunder. 7, 8. Oh my god, han skynder sig, ham Emil der. Kan du huske, hvordan klokken skal sige, Emil? Nej. Nå, så må du finde på det, når du kommer derop. Ah. Hvis du kommer derop, vil jeg mærke. Wow. Nå. Hvad siger den? Det ved jeg ikke. Sejt. Og så skal du så ned igen. Det er stadig på tide, Emil. Oh my god, er det taget på tid? Ja. Pas nu på. Det var smalt. Og Emil har lavet touchdown på 41 sekunder. Hvordan har du det, Emil? Jeg har det jo. Tal til mig! Hvordan har du det, Emil? Okay, ja. Der er en himmel. Han vil gerne have noget øl. Den er lidt skæv. Det er der. Og det er nu her. Og det er det Mighty Tårn. Farvel.